Hejsa. Hej. Jeg hedder Louise. Jeg hedder Otte. Lad os gå en lille tur her. Ja, ja. Lad os gøre det. Nu er du jo uddannet intensiv sygeplejerske. Du arbejder her på Aarhus Universitets Hospital. Ja. Hvorfor har du besluttet dig for, at du også skal have en uddannelse som hospitalsklovn? Jamen, besluttet. Altså, det kom faktisk meget pludseligt til mig her i november, hvor jeg sad og skrev min afsluttende opgave til at blive intensiv sygeplejerske. Og der sad jeg og havde sådan en god gammeldags overspringshandling på Facebook, hvor jeg følger de danske hospitalsklovne på Facebook, og der stod, kom der et opslag, hvor der stod, er du vores nye hospitalsklovn? Og så tænkte jeg, wow, gik ind og kiggede på det, og der stod, at de søgte hospitalsklovne lærlinge. Og jeg vidste ikke, der var en uddannelse til hospitalsklovn. Og sådan, som jeg sad der, så åbnede det sig sådan ligesom for mig, og fuldstændig, ja, det var måske sådan en lille åbenbaring, jeg fik, hvor jeg tænkte, det skal jeg bare. Det skal jeg. Hallo! Så er vi så i det allerhelligste herinde, der I kender på AH. Fantastisk! Yes. Og næser der står der. Der er en næse her. Ja, det skal vi lige have på. Det skal også lige have ind på. Skal også lige have ind på. Ja. Så. Vi kan i hvert fald ikke rigtig snakke. Vi kan ikke snakke sammen på den her måde. Det er lidt svært. Ja. Det der. Den er lidt stram. Det er også noget med, at det, der er to spor i dit liv, som mødes her, fordi du egentlig også har en uddannelse mere, ikke? Jo, det har jeg. Og for en del år siden, der uddannede jeg mig til skuespiller. Så jeg har også den del med mig, ja. Men jeg har ikke... jeg slap jo skuespillerfaget og uddannede mig til sygeplejerske i stedet for, og har slået mine folder der igennem en del år. Da jeg var ude med Petunia, hospitalsklovn Petunia, der var jeg ude at observere hende, og der var vi inde med en pige, hvor jeg blev præsenteret som den nye hospitalsklovne lærling, og det kunne hun jo ikke helt forstå, for jeg havde ikke min næse på. Og det var også lidt mærkeligt, ikke? Men der snakkede vi lidt om, at det var fordi, den ikke var vokset ud endnu. Så nu må vi se, om ikke snart den vokser ud, den næse. Hvad har din familie og dine venner sagt, når du kommer og fortalte dem, jeg skal være hospitalsklovn? Det var sagt fedt. Og, altså, jeg har bare mødt masser af opbakning og glæde på mine vegne. Det har faktisk været meget overvældende, og det har været meget dejligt for mig, at jeg egentlig bare er blevet spejlet i, at jamen, selvfølgelig skal du det, Louise. Det er fuldstændig oplagt, at du skal være hospitalsklovn, og at du tilføjer det til dit liv. Jeg glæder, altså i forhold til at starte på uddannelsen, så glæder jeg mig helt vildt i første omgang til at være sammen med de her 7 andre kreative, lækre, dejlige mennesker, som jeg skal være sammen med på uddannelsen, og som bliver mine legekammerater. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Jeg glæder mig rigtig meget til at komme ud i praktik. Jeg har fået 2 mesterlærere, og jeg glæder mig til at følges med dem og udvikle min klovnekarakter. Og så glæder jeg mig til, ja, det er flere ting nu, hva? Men så glæder jeg mig til til fortsat, ligesom jeg gør, som når jeg er sygeplejerske, det her med at være i mødet med mennesker, der på en eller anden måde har brug for hjælp til at mestre en situation.